Prøv at se, vi skal lave sådan et skrammelorkester. Og vi skal lave sådan noget, der hedder lydcollager, eller lydbilleder. Det er ligesom sådan, når vi laver sådan noget baggrundsmusik til film og sådan noget, og det er det, vi skal forsøge at lave. Og se, jeg har faktisk været på en skrammelplads her, eller en byggeplads, og jeg har fået fat i nogle ting her. Og se, ideen er, at du skal tage nogle ting med, når vi mødes her den 19. september, onsdag den 19. september, for det er dag, vi skal starte. Jeg regner med at bygge sådan en stor terning, bare med sådan nogle stativer, hvor vi kan hænge en masse ting op. Så hvis der kommer et eller andet spændende, du kan slå på eller spille på, så prøver vi at hænge det op og se efter, om vi kan lave sådan nogle lydbilleder. Vi kan jo lige prøve at komme hen og se. Jeg har fundet sådan nogle jernstykker. Det er faktisk nogle jernrør. Det er nogle gamle nogen. Det er fordi, det bruger man jo plastikrør. Se. Ja. Det kan du. Båd, der skal sejle til afgang og sådan lidt længere. Det kan måske også bruges til andre ting. Så det er jo bare at komme i gang. Så, det du skal gøre, det er, at du skal gå ind på musikskolen og melde dig til det, der hedder skrammelmusik. Så ved jeg sådan cirka, hvor mange der kommer. Og så mødes vi den 19. september. Og det er sådan, vi skal lave koncert den 12. oktober til Kulturnat herinde i hotellet, lige herinde ved siden af. Og hvis det går godt, så kan vi også være med til Børnekulturnatten den 16. november over i Hornslet. Vi ses.